et lille show. Det giver mig så mange timer, så jeg kan komme ind i min A-kasse igen. Lidt hen ad Anders Fogh Rasmussen, ikke? Han ser fandme så opvagt ud, ikke? Ja. Indtil man kigger ham ind i øjnene, der foregår ikke ret meget derinde. Ja. Der er lige tre Lego-klodser, der kører rundt. Og de to er stødt sammen. Men der er jo også noget, der stopper den fri tanke. Det opdagede jeg også hjemme med mormor. Vi var flere drenge, der voksede op hjemme, derhjemme. Mormor havde sgu ikke tid til at være pædagogisk. Da vi kom i puberteten, der skævede hun bare til os. Og så sagde hun, hvis I onanerer for meget, så kan I blive blinde. Og vi skævede over til fætter Arne. Han gik med sådan nogle stærke briller. Hold kæft, mand. Altså, mange danskere har meget, meget svært ved at undre sig over, at muslimerne har så mange børn. Og de muslimer, jeg kender, de undrer sig meget over, at vores børn har så mange forældre. Erhvervslivet. Af hensyn til erhvervslivet har vi nedlagt 2.000 arbejdspladser på Lolland Falster. Det er hensyn til erhvervslivet. Det skal udtales mere kælen end kærlighedslivet eller familielivet. Og de der fedterøv i erhvervslivet, på vej op i fedterøvsystemet, så har de mistet al ryggrad, så den eneste måde, de kan holde hovedet rang på, det vil hjælpe at slips. Så går de rundt og ser ansvarlige ud. Det er noget, de har lært på kursus. Og det starter med, at de får hård mave, og den holder de på. Så får de det rette udtryk i ansigtet og ser ansvarlige ud. Og går til og trykker sig. Ikke? Og så videre. Og så kommer de hjem, og konen er lidt træt af det. Så hun siger, nu kan du godt slappe af, Ole. Ikke? Så løsner de slipset. Så ryger hovedkraften hen. Ja. Så har de sådan en kop med tud på, og de drikker kaffe, ikke? Af hensyn til erhvervslivet. Jeg havde en regnlærerinde, jeg ville ønske så mange gange, at hun havde været pædofil. Det kan nok være for satan der. Det drømte jeg om mange gange der, ikke? Der var to og to, sat med fire, det kan jeg godt være. Dem med bankerne, de er skide smarte, da de havde svindlet med lortet og skulle have socialhjælp. Det kaldte de det jo ikke. Så havde folk tænkt, det går ikke. Nej, de fandt på meget kælden at kalde det en bankpakke. Det er jo skide smart fundet på, ikke? Og jeg får filmstøtte nogle gange. For nogle år siden kom jeg hjem til min mor, så sagde hun, hvad er det, Erik? Hvad er det, jeg læser i avisen? Du har fået filmstøtte. Ja, det har jeg. Kan du ikke snart klare dig selv? Så nu næste gang, jeg vil lave en film, så går jeg ind og beder min filmpakke. Men jeg ved godt, hvad der sker. Jeg får en papkasse med 12 Jørgen Leth-film.